Så bare have lidt morgenmad med også, ikke? Mm. Ja. Det er jo på tallerkenen, ikke? Det er min mund. Ja, ja, men også. Mm. Skal vi da have lidt af omgivelserne med også? Ja. Mm. Poolen. Morning pool. Jeg skrev lige til Max her. Der har vi så vores værelse deroppe bagved. Vi er oppe bag parasollen. Yeah.